Jeg vil nu bevise funktionen af f af x er lige med kvadratroden af x. Og hvis vi differentierer det, så giver det f mærke af x er lige med 1 divideret med 2 gange kvadratroden af x. Vi starter med at kigge på det her koordinatsystem, hvor at vi har lavet en graf og tegnet en tangent, der skærer i 2 punkter, P og Q. Og vi har sat koordinater på, og dem skal vi bruge til at finde sekanthandling A. Ligningen for sekanthandling A, det er y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og vi har her sat på, hvad der er y2, y1 og x1 og x2. Så vi sætter ind, så vi kan regne ud, hvad sekanthandling er, så det A af PQ. Det giver delta F divideret med delta X. Og det kan vi så regne ud ved at sætte de her tal ind i den her ligning. Så y2, det er kvadratroden af x, minus y1, som er kvadratroden af x0, divideret med x2, som er x, minus x1, som er x0. Den ligning vil vi blive vendt tilbage til senere. Først skal vi lige kigge på, hvordan det er, man forlænger en brøk. Hvis vi siger, at vi har en brøk 1 divideret med 2, og så forlænger vi den med, lad os sige 3, så ganger vi 3 på begge led, både tælleren og nævneren, og det giver så 3 divideret med 6. Den her, og så bliver den her med, og den er allerede gjort. Og nu tager vi ligning og ganger det med hinanden. Det er så... vi parenteserne ud, og det bliver så og nu tager vi det samme, og fordi det går ud med hinanden, er det så de her 2 led, de går så ud med hinanden, så tilbage har vi kvadratroden af x plus kvadratroden af x0, og det er så over 1. Det vil sige, at vi har 2 af de samme led, så vi kan sige 1 divideret med 2 gange kvadratroden af x0. Og hvis vi går tilbage til vores startligning, så kan vi se, at f mærke af x lige med 1 divideret med 2 gange kvadratroden af x0. Så vi har altså nu udledt beviset for differentialkvotienten kvadratroden af x. Okay. Vi vil gerne bevise sætningen, at når funktionen fx er x i anden, så bliver differentialkvotienten 2 gange x0. Og det vi har gjort, det er, at vi har tegnet en graf, og så har vi sat en sekant på, og så har vi fundet 2 punkter på den, som hedder Q og P, og så har vi så sat x1 og x2 og y1 og y2 på som punkterne. Dem har vi så skrevet herover, og det vi vil, det er, så vi vil sætte den ind for hældningen, altså A, og så sætter vi så de her tal, eller punkter, ind i grafen.
i den der. Og så kommer det så til at hedde x i anden minus x0 i anden divideret med x minus x0. Det giver så x plus x0 gange x minus x0. Så for at fjerne minus x, så tager vi det og skriver det. Og så har vi x minus x 0. Og det giver så x plus x 0. Så tager vi så det her x og flytter hen til x 0. Her på grafen, så flytter vi punktet x hen til x 0, så det bliver til x 0 plus x 0. Og så bliver den flyttet herned, og så kommer sekanten til at se sådan her ud. Og det giver jo 2 gange x 0. Og det er også det, vi har heroppe. Så er vi færdige.